Hej, mit navn det er Peter Seftrup. Jeg arbejder med udvikling af landdistrikter i Vejle Kommune. Og jeg skulle lige sige et par ord omkring, hvordan jeg bruger den anerkendende metode i mit arbejde. Den anerkendende metode for mig består af at kunne stille gode spørgsmål. Det består i at arbejde med folks drømme. Og det består i at se på, hvilke ressourcer man bringer med til bordet. Så jeg tager ud i vores lokalsamfund og siger, hvad er det for nogle ressourcer, I har her? Og jeg arbejder med folk i at afdække de ressourcer, de har, og sige, hvad er det, I er gode til, hvad er det, I er stærke til? Og hele tiden med spørgsmål, med dialog, og få samtalen drejet over på, hvad er det, der virker, og hvordan kan vi bruge det til at skabe noget mere. Meget af det, vi laver, det sker med frivillige, det sker med folk, der ikke har ret meget tid. Så hvis man vil have folk til at arbejde sammen, så er man nødt til at sige, hvad er det for nogle drømme, I har, som er så stærke. Nogle fælles drømme, der er så stærke, at I har lyst til og vil bruge tid på at mødes med hinanden og få de her drømme til at blive til virkelighed. Så vi arbejder med drømmeprocesser, vi arbejder med ressourcekortlægning, og vi arbejder med hele tiden at have fokus på det, der virker, de succeser, der er, og hvordan kan vi bruge dem fremadrettet. Og ud af det har vi skabt mange forskellige ting, men den ting, jeg er allermest stolt af, det er, at vi har skabt tillid. Vi har skabt tillid mellem de borgere, landdistrikterne og politikerne, så når de taler om tingene, så taler de om, hvad der duer, hvad vi er gode til, og borgerne stoler på, at politikerne faktisk vil dem det godt, også når de tager beslutninger, der ikke lige imødekommer deres behov. Så jeg er meget glad for og meget stolt af, at jeg har mødt den anerkendende metode og fået lov til at bruge den i det udviklingsarbejde, hvilket arbejde, som jeg er en del af i Vejle Kommune. Jeg glæder mig til at møde jer alle sammen næste gang vi ses, og håber vi får et godt Skype-møde senere fredag.